Når nu I går ind og laver jeres bestilling, så er der nogle ting, vi har behov for at få oplyst. Og det er vigtigst af alt, det er slutmål. Det er det slutmål, vi skal lave jeres cylinder på. Og der er sådan flere andre muligheder, kan man også sige. I har mulighed for at kan sende et stempel med ind til os. Og det er reelt en god løsning. Send stempel med og så oplyse, hvor meget vi skal lave i tolerance. Så laver vi en efter det pågældende stempel. Der er også den mulighed, I beder os om at skaffe stempel, og så sluthoner vi en efter det stempel. Hvis det er sådan, at cylinderen har været ude for de her skader, at det er gået igennem den eksisterende nikasil, så kræver det en svejsning. Fordi at så har selve aluminiumcylinderen har fået skader, som kræver, at de skal svejses. Det er sådan, at nikasilen er ikke nivellerende. Det vil sige, at den går ikke ind og fylder hullerne ud. Så derfor så kræver det en svejsning og en boring. Det er delt op i 3 kategorier. Hvis det er en skade i cylinderen, som er en låsering eller en stempelring, der er gået i stykker og lavet et spor op igennem, så er det en kategori 1 svejsning. Hvis det er sådan, at det spor eller den skade går op igennem henholdsvis en udstødningsport eller skyllekanal eller noget, så er det en kategori 2 svejsning, der skal bestilles. Så er der også den tredje, det er den drastiske, kan man sige. Hvis der er flere forskellige skader rundt i cylinderen, så er det en kategori 3, man skal bestille. Hvis det også er sådan, at selve skaden går helt op i toppen, op rundt i squeeze-kanten, så kræver det også, at man bestiller en planslibning. Fordi når man svejser, så vil det jo gå op i squeeze-kanten og lægge sig op i toppen af cylinderen. Så der er problemer, når man sætter topstykket på. Så det kræver altså en planslibning. En anden ting, det er, at der er mulighed for at bestille en bigboring ved os. Og det vil sige, hvis man ønsker at øge kubikken på sin cylinder, henholdsvis fra 54 til 56 mm for eksempel, så kan man bestille en bigboring der, og så oplyse, hvad mål man gerne vil lave på.